sker så meget, at jeg ikke engang kan forklare det. Vi har lige Martin Koren her, mens Tom han gør så helt klar. Backflip one-hander. Tom han rammer den her rampe i første gear. Han skal have noget plads. Så nu skal vi have noget larm. Nu skal I se, hvor meget der sker i det her. Det er sådan noget, der ikke engang kan lade sig gøre på PlayStation. Selvom man spiller hele ugen lang. Vi skal have gang i nogle klapsalver her. Kan vi få det? Get out the pressure! Sådan! Der er altså både X-Games guld på det træk der. Jamen, han er altså mere sindssygt. Jeg har gåsud, har jeg det? Det er så lignende. Vi har fandme set meget Amazing! på 22 år, men vi har Giv det op for ham! aldrig set det lignende. Det er helt vildt. Jeg ved ikke, han er færdig nu. Nej, Sørme! Giv det op for ham! Nej, Så! hold nu kæft, altså. Fantastisk! Så der kommer noget train-ballade nu. Der kører train. Er I publikum med her? Det har været Der var Martin Koren. fornøjelse. Train er i gang. Heart attack. Rocktarget. Heart attack. Switchblade. Cliffhanger. Whip.